kan tage en bagland. Man kan da ikke hoppe i med den der maske der. Nej. Nej, det skal være rigtig svømmebriller. Ja. Han kan alt. Så er nu der boblebad. Han synes, det er koldt, han synes, det er koldt, han synes, det er koldt. Hvor er han henne? Så til, når han kommer Et op. eller andet sted her. Der. Hvor er han henne? Hvor er han henne? Lige der. Hopper igen. Det ligner bare sådan nogle bøger med de der masker. Og så især, når han har vand i næsen, så ligger sådan en vandklump. Der skal der have en bro. Det er ikke passe ikke ramt af roen. Vi har Patrick ved med at hoppe i. Jeg går med ham også.